Jeg synes, at øh, en god studerende, det skal være en, der kan planlægge sin tid, så man har tid til at lære det, som man skal lære. Der er virkelig mange ting på det her semester, som man skal lære, og det er ekstremt meget teori. Og Så det, man skal gøre, jeg har udviklet sådan en overordnet teori, om at øh, man kan lære alt. Alt kan man lære, hvis man bare giver sig selv tid til det. Og det er det, der er lidt tricky. Øh, at give sig selv tid til det, fordi så vil man hellere lige læse, eller... Øh, Kig på Netflix eller kig på Facebook. Men man skal lære og give sig selv tid til at fordybe sig i noget, for at man kan lære det ordentligt. Det tror jeg. Og så tror jeg, at hvis man kan lære det, så kan man lære alt.